træk lige så stille. Ja, prøv bare at træk. Træk. Der skal en mere. Kom. Kom der. Fortsæt. Ser fint ud i venstre side, det gør det. Som vi kører nu, der skal den op på. Fortsæt. I højre har du masser af plads. Og nu er der fri af autoværen. Nu kommer bare. Så giver du en lille smule mod venstre igen. Ja, hold. Fortsæt bare en god meter i højre.